Hej, mit navn det er Jan, og det her er min mundtlige aflevering om kosmologi til modul 7. Først og fremmest er nogle af de mest sejlivede misforståelser om universet skrevet i en artikel fra Significant American. Den misforståelse, jeg vil komme nærmere ind på, drejer sig om, hvorfor galakser kan vige hurtigere end lyset. Ifølge teorien om Big Bang eksploderede det rum, vi bor i. Det skete ikke et bestemt sted, og det var ikke noget centrum i eksplosionen. Det skete derimod overalt. Efter eksplosionen er universet blevet ved med at ekspandere. Det betyder, at rummet bliver større og større, hvor afstanden til galakserne bliver større. Ifølge Einsteins almene relativitetsteori skal rummet ikke befinde sig i en ekstra dimension, men det ekspanderer i sig selv. At galakser kan vige hurtigere end lyset skyldes, at det er vigehastighed, vi snakker om, og ikke almindelig hastighed. Altså, det er ikke bevægelse gennem rummet, det er ekspansion af rummet. Det er altså selve rummets ekspansion, altså udvidelsen, som øger afstanden mellem galakserne og os. Det er ikke galakserne, der bevæger sig ud i rummet og væk fra os. Det er rummets udvidelse, som gør, at afstanden øges. Selvom galakshoperne essentielt er i hvile. Så når man puster en ballon op, og overfladen bliver større, det er denne forøgelse og vigehastighed, som følger Hubbles lov, der er direkte proportional med afstanden fra en given iagttager, og dette behøver ikke at være en iagttager på jorden. En iagttager i en anden galakse vil kunne se længere væk end os, og samme lov vil altså stadig gælde, men bare der. I det ekspanderende rum stiger vigehastigheden med afstanden hinsides en bestemt afstand, kendt som Hubbles afstanden. Overskrider denne vigehastighed lysets hastighed. For den målte værdi af Hubble-konstanten er denne afstand ca. 14 milliarder lysår. Hubbles lov lyder V er lig med H gange D, hvor D er afstanden, og V er vigehastighed, og H er en proportionalitetskonstant. Hastighed af en galakse afhænger altså af afstanden fra iagttageren. Grafen over denne sammenhæng mellem vigehastighed og afstand vil være uendelig ret linje. Hvis vigehastigheden skulle begrænses af lysets hastighed, skulle galaksens hastighed med tiden flade helt ud, og dette er ikke rigtigt. Det er stadig sandt, at intet nogensinde overhaler en lysstråle, men vigehastigheder forårsaget af rummets ekspansion er heller ikke en bevægelse gennem rummet, som en lysstråle er. Det er en udvidelse af rummet. Derfor kan galakser vige hurtigere end lyset. Det er en anden teori baseret på andre data end Einsteins relativitetsteorier. Derfor er det stadig rigtigt, at intet kan have en hastighed, der overstiger lysets. Slut.